Hvorfor tog I med til workshoppen her? Det gjorde det, fordi vi godt kunne tænke os at vide om den fremtidige udvikling i dansk fiskeri. Men den går lidt desværre den forkerte vej, men vi er jo nødt til at se, om vi kan være med til at påvirke dem lige der fra fiskernes side. Så det var da en af grundene til, at vi tog med. Ja, I var jo ret mange fra Bælternes Fiskeriforening i dag. Har I fået noget ud af det, synes du? Ja, altså vi er da kommet i dialog med forskerne jo, ikke? Men altså det er jo ICES, der har den sidste stemme her, ligner det i hvert fald, og kommissionen jo. Så det må vi jo tage derfra, men altså indtil vi så er vi da i dialog med dem jo. Det er da fremgang, kan vi da sige, men det er jo bare dem, der bestemmer desværre. Ja, fordi det foregik jo i en god tone i dag. Hvad synes du om den form, du ville afholde på? Jo, altså det var udmærket form, det var godt, det her en årstyre jo, ikke? Altså det var da takt og tone, det kan vi da sige i hvert fald. Så det var da kun dejligt, folk de kan jo komme til at få sagt, hvad de vil, stille de spørgsmål, de gerne vil have svar på, så det var kun godt, når det forløber sådan.